Hvad så går der? FIFA part 22, tror jeg det er. Det er fandme lækker. Ikke FIFA. Karriere. United Karriere part 32. Vi fucking flækker den, ikke? Og fordi det er en ny dag. Hver gang det er en ny dag optager den. Nogle gange så optager jeg jo mange episoder på en dag, jo, ikke? Fordi vi fucking hygger, ikke? Og ja, 57 dage til vi er der. Skriv lige 57 nede i kommentarerne. Den her video kommer op, jeg tror den 16. august den kommer op, så ja, det kan man ikke helt regne med, vel? Men skriv lige 57, nede i kommentaren. Start lige med at like videoen, bare lige fordi du er fucking lækker. Du er lækker, jeg er lækker. Pepsi Max er lækker, alt er lækker, man skal gerne Pepsi Max til en lille video, ikke? Skriv 57, nede i kommentarerne, så vi kan se, at der er 57 dage til FIFA kommer ud, der optog den her video. Gutters. Det er altså store sager, ikke? Vi glæder os rigtig meget til FIFA 23, det må vi sige, det glæder os rigtig meget til. Vi glæder os jo altid til, der kommer, det nye FIFA, jo. Det er altid stort, jo. Så må vi se næste år, hvordan det ser ud, ikke? Og vi streamer jo ikke for tiden jo, og derfor så har vi rigtig, rigtig god mulighed for at fordybe os i gamingkanalen, og det er jo også det, der er planen, når FIFA 22 kommer ud, FIFA 23 kommer ud. Hvis jeg FIFA 22, så er det en fejl. Når FIFA 23 kommer ud, at jamen, så har vi tid til at fordybe os i kanalen, ikke? Og vi har haft svært ved at ramme reklamer her på kanalen. Vi har svært ved at ramme reklamer her på kanalen, men vi er lige ved at være der nu. Det har virkelig hjulpet, at jeg har lagt de her... jeg har lagt Baldur's Gate, eller 3 videoer om dagen, Baldur's Gate, Fall Guys, og så, og så karriere. FIFA-karrieren, det er en... Nu ved jeg ikke, hvor god visning den har lige nu, men første episode har fået 500, og så 400 på næste, så det er rigtig, rigtig godt, gutter, det er jeg rigtig, rigtig glad for. Og det giver jo også... når man får flere visninger på videoerne, så giver det også mere blod på tanden, så yes, man, så skal fandme lave mere, ikke? Ja, FIFA-content er kommet for at blive, og det giver jo også, altså det er jo fuld cirkel jo, ikke? Fordi så er det på main-kanalen, så er det hold.dk, ikke? Vi er så mange, der er med på hold.dk lige nu. Main-kanalen, så er det hold.dk, ikke? Der er 671 med snart 700 med på hold.dk. Det er jo fuldstændig vanvittigt, ikke? Så hold.dk, jamen der snakker vi jo om, det var main-kanalen, er det hold.dk, hvor vi snakker om, hvordan det går i Premier League, jo. Og så på fodboldkanalen, der snakker vi også om, hvordan det går i Premier League. Du ved ikke, hvordan går man fodbold derovre, ikke? Og så gamekanalen nu her, FIFA, så det er bare fodbold på alle 3 kanaler, ikke? Så det er det fandme lækkert, ikke? Vi kører, baby. Sådan. Gutters. Vi fucking er her, og jeg overvejer jo, om jeg skal signe de der spillere der, som de gerne vil have. Du kan se min confident rating er kun på 70. Jeg ved ikke, hvor lav den skal være, før man bliver fyret. Men så længe de ikke snakker om, at jeg bliver fyret, så gør jeg ikke lige noget ved det, vel? Og jeg håber, United jeg kigger på lige nu, det kan godt være, at United har signet en af dem. De kigger på, at de skal signe... United kigger på, om de skal signe Sesko eller Kalasic, hvad det hedder. Og Sesko, han er 1,94, og Kalasic, han er 2 meter. Jeg håber, de signer en af dem. Det kunne være så fedt at få en af dem op på toppen, og så var en kæmpe mis, og så var indlæg hele tiden. Hvis der er noget, jeg elsker i FIFA, så er det indlæg, okay? Ja, sørg for, at jeg klikker, men det er fordi, at det er baby. Jeg skal lige, når jeg optager, skal jeg lige være på den rigtige måde, ikke? Så ja, men nu er vi klar. Lige klikke en gang til, sådan der. Okay, godt. Okay, en gang mere, sådan her. Vi er klar, ikke? Og ja, hvad skal der ske i den her episode? Lad os se, hvem vi skal møde. Det er Watford hjemme, det er en vigtig kamp, og så er det Arsenal ude i FA-koppen. Og FA-koppen er nok det mest realistiske for, at vi kan vinde titlen, så den skal vi kraftedme vinde. Vi ligger nummer 11 i Premier League, sorry for bøvs. Vi ligger nummer 11 i Premier League, jeg har 34 point. Og der er 17 point op til 4. pladsen med Chelsea. 17 point op, Chelsea ligger nummer 1. Så ja, der er langt op 17 point. Men vi giver ikke op endnu. Der er 12 kampe tilbage i Premier League. Vi giver ikke op. Det ser svært ud, men det er noget, jeg ikke gør at give op. Så nu kører vi, og ja, det nye er jo, at jeg har sat McTominay ind i stedet for Fred på midtbanen. Fordi der er lidt med udviklingspotentiale i McTominay, så han vil hellere udvikle. Så midtbanen er jo lidt langsomt, du ved ikke, McTominay, Eriksen og så videre. Det er lidt langsomt, det er det, men ja.
Vi kører Eriksen nu, og så i den nye sæson, så bliver det nok Van de Beek. Jeg håber, vi signer midtbanen. Altså, drømmen kunne jo være, at hvis vi skal lave en ny sæson, at hvis United så fik De Jong og Anthony ind, og så en stor angriber, ja, så ville der komme træning, så ville der være masser du ved, at spille for. Ikke? Vi spiller jo for at spille med et rigtigt hold, men der skal også være noget udviklingspotentiale i holdet, og derfor vil jeg så bruge McTominay nu, i stedet for Fred, så kan Fred være en skifter, ikke? Så ja, Ronaldo han er stadig skadet. Vi kører, baby. Watford. Jeg vil spille mod de hvide gule trøjer, kan jeg bedre lide, ikke? Så ja, hvis United kan signe nye unge angriber, hvis de nu kan signe Sesko, så kan man have Sesko på toppen med Anthony og så De Jong, du ved, så er der rigtig meget udviklingspotentiale, 3 forholdsvis unge misser, ikke? Så ja, tak fordi I ser de her videoer. Karriere er kommet for at blive på kanalen 100%. Selvfølgelig når Ultimate Team kommer, så er der pause i karriere, men karriere er altid noget, vi så kan tage op, fordi at, så har vi ingen stream, du ved, men så fordyber vi os i karrieren, du ved, ikke? Det kan jo også noget, karriere kan jo også helt klart noget, ikke? Og jeg har spillet karriere på min egen unikke måde, ikke? Alle spiller karriere på hver deres måde, jo, ikke? Ja, vi har McTominay inde nu. Jeg kan godt lide, at man er høj, han giver noget lækker fysik og så videre. Jeg taber stadig kampe, men det er ikke noget med McTominay at gøre. Kom så, Rashford, så skal der kasse. Ej, dårlig venstrevinkel, Rashford, pis. Pis. Ærgerligt, men fint nok. Jeg skal lige vinde, du ved, ikke? Altså, det skal jo gerne være sådan, så når der er 5 kampe tilbage, at jeg så stadig har en mulighed for at ramme top 4. Det, altså med det niveau, jeg har vist, så er jeg jo ikke tæt på top 4. Men jeg skal skrue lidt ned. Så er jeg ikke tæt på top 4. Men jeg vil virkelig, du ved, altså jeg vil virkelig give det en skalle. Okay, det blev lidt for lavt nu. Så okay, vi skruer det op her. Sådan her. Altså, vi skal jo helst klare top 4 jo. Fordi det vil sige, der er en stor mulighed for karriere på sæson 2, og så er der også mulighed for player-karriere. Det kunne jeg også godt være tændt på. Så kunne jeg lave min egen mand, ikke? Lave min egen mand, en der er lige så høj som mig, en 87-88. Måske ikke samme vægt, 100 kilo, 102 kilo, måske ikke så godt. Vel, men det kunne man jo godt. Man kunne godt lave en, der ligner mig, det kunne man godt. Det kunne man sagtens have det rigtig sjovt, men det kunne man sagtens. Jeg prøver at lægge den til Martial her. Er det godt? Indlægget. Så den ryger igennem. Hvor er det sindssygt, Sancho. Hvor er det sindssygt, det der. McTominay. Hvor er det sindssygt, det der. Så hvordan den ryger sådan igennem. Frispark. Det skal vi måske lige se, det der. What the fuck? Prøv lige at se det der. Okay, Martial kommer her, ikke? Prøv så Martial kommer her. Martial kommer, og jeg får næsten ikke lagt indlæg. Prøv at se, jeg får lige akkurat lavet indlægget der. Og de lige før den sådan skruer ind selv. Målmand rammer ikke bolden. Bruno rammer den heller ikke. Og så forspilleren tager et touch på den, og låser den så væk. Den kunne godt have været der, den der. Det er jo faktisk sindssygt, det der. Så fokus nu, baby. Jeg skal lige vinde, så vi har i hvert fald en teoretisk mulighed for top 4. Ikke? 5'er giver vist Europa League. Jeg ved ikke, om der er Conference League med. Jeg synes ikke, der var Conference League i FIFA i 21. Var det? Jeg tror faktisk, der var. Jeg ved ikke, om der er Conference League her. Men ja, det er jo lidt. Jeg har ikke rigtig lyst til at spille Conference League, du ved. Men nu må vi se. Ikke? Først skal vi lige klare den sæson færdig først, og så kigger vi på anden sæson. Ikke? Og jeg simmer ikke nogen kampe jo, men så lang tid tager en sæson heller ikke. Hvis det bliver 2 kampe per episode, så tager det ikke så lang tid igen. Ikke hvis man grinder det, så tager en sæson ikke så lang tid faktisk. Gør den ikke. Hallo? Hvad laver du? Men ja, hvis nu ikke kan signe Sesko eller ham der Kalasic, der er sådan en høj angriber, det kunne fandme, fuck man, så er jeg virkelig glad. Shit man, så bliver jeg rigtig glad. Jeg synes det er så fedt med de høje angriber. Jeg elsker det så meget. Jeg elsker det så meget, de høje angriber. Jeg fucking elsker det, dude. Jeg elsker hovedmål, jeg synes det er så fedt. Høje angriber, jeg synes bare det er så gangster. McTominay kommer! Den skal gå ind, den der. Prøv at se her, McTominay. Nå, det var den der før. Hvorfor måler sådan blot? Det tror jeg er en fejl. Det tror jeg er en fejl, måler blot der. Det er fejl. Prøv at se, det er fordi de lige viste det er sådan en langsom gengivelse, og så med det der med goal assist, med det der goal decision, og så er målet så stadig blot. Det må være en fejl. Altså, ja, der er jo fejl i spillet, det er ikke perfekt, ja.
Kom nu, ikke noget pis. Ja, du prøv at se det mål, det er også blot, det plejer det ikke at være, ja. Så det er fejl spillet, men ja, det lever vi med. Kom så, Eriksen, hvad så? Nej, jeg får den. Heldigt. Sancho. Må se, om der er nogen impact på gamet. Der. Ja da. Tæller den? Den tæller, okay. Jeg skal sige, godt. Den tæller, yes. Godt. Og prøv at se, hvis man har en stor en derinde, du ved, ikke? Det er Martial, der ved jeg jo ikke, om den går ind. Hvor er Martial inde i 80 eller sådan noget? Altså, han er fri, så er den der selvfølgelig, men den store mand behøver ikke være fri, jo. Så går den jo også ind. Det er fucking lækkert, ikke? Hjørnemål tænder mig ikke så meget. Hjørnemål, det er lidt baby. Det er det. Men altså, indlæg, det kan jeg rigtig godt lide. Det synes jeg også er noget andet, ikke? Hjørnemål, det er lidt mere scriptet, ikke? Nå, ja. Målet er så blot i den her episode her. Syner bok. Jeg ved ikke, om I har oplevet sådan en bok her i FIFA 22. Det ved jeg ikke, om I har, men vi har ikke prøvet det før. Men nu går vi ikke ud af kampen, jo. Nu fortsætter vi jo. Jeg fører også 1-0, så må vi... så kan vi genstarte... Ja, PlayStation kan jo godt genstarte. Jeg optager jo på computeren, jo. Ja, computeren kan jo ikke genstarte, jo. Så ryger videoen, jo. Jeg tager man af... Der er lovheden... Brunoheden... Godt. Så ja, hvis vi aldrig kan signe ham der, Cesco eller ham den anden der, det håber jeg, det kunne fandme være fedt. Sådan en høj angriber, det er lige noget for mig. Jeg er jo ikke en skill i missen, der er forskellige, ikke? Der er forskellige, hvordan man er. Nogle er rigtig skill, det er tryhardsen jo, og jeg er mere til nogle store misser og nogle med 5 weak foot, ikke? Det er ligesom der, hvor jeg kompenserer på. Det er sådan der, hvor jeg kan få mine sejre med indlæg og så nogle finesser, ikke? Nogle finesser og 5 weak foot. De laver nogle fejl her, det er rigtig lækkert, det kan jeg godt lide at se. De fejl er der jo ikke, når man møder Bayern, hvor vi tager, hvor meget var det, vi tager? 4-0 her? Jeg tror det er 4-0. Så ja, lille baby mål der. Og for hjørne. Nej, målspark. Okay. Jamen, jeg glæder mig altid til at skal lave de her episoder jo. For det første så laver jeg lige en video på mainkanalen. Lige holde DK-snak, ikke? Eller et eller andet hyggesnak. Lige status på livet. Og så ind på fodboldkanalen og lige se, hvad der sker der. Og så ind på gamingkanalen. Så rigtig godt, at jeg fik taget gamingkanalen op igen. Jeg havde givet lidt op på gamingkanalen. Men det gør jeg jo ikke nu. Nu er gamingkanalen jo fuldt klar. Også fordi jeg skifter... Nej! Please! Nej! Godt! Rigtig godt. Det er meget vigtigt for mig, at den blokker her. Sådan så at, det er utrolig vigtigt, at den blokker dernede. Sådan så at vi ikke får de der fucking mål, de altid scorer. Men nu er gamingkanalen varm jo. Nu er gaming lige pludselig pisse lækker jo. Med de her karriere, I kan jo og se hvor mange visninger I får. I kan jo godt lide det jo. Så det er jo virkelig varmt. Ikke? Og jeg glæder mig til at fortsætte gamingkanalen. Som sagt, det eneste fejl der var, at jeg skulle bare have lavet det. Jeg skulle bare starte med at lave YouTube for 10 år siden. Du ved, men for 10 år siden, der var 25. Der tænkte jeg slet ikke på ja, for 10 år siden, der var det. 2012, der tænkte jeg slet ikke på at lave YouTube. Jeg vidste faktisk ikke, det var en mulighed. Altså, jeg har set YouTube mange år, jeg ved godt, at jeg har set masser af musikvideoer og så videre. Jeg hørte musik på YouTube, det har jeg altid gjort, ikke? Men altså, jeg vidste ikke, det var en mulighed. Altså, YouTube-videoer, der slet ikke noget tænkt over. Så fandt vi ud af at stille over med streaming og så videre. Men ja, det skulle selvfølgelig gå 10 år siden. Men det er aldrig for sent, du ved. Med 35, der er altså lad os sige, vi laver videoer på gaming næste 5 år. En video om dagen, der kommer 3 videoer om dagen næste 5 år, så skal der nok komme jo. Så skal der nok komme nogle misser jo, ikke? Så det er rigtig godt, vi rammer snart reklamer, gutter. Jeg glæder mig sygt meget til, at vi rammer reklamer. Og fordi så behøver jeg ikke tænke på det mere. Du ved, så er det ligesom på mainkanalen og fodboldkanalen, at så er ligesom, så er den hurdle overstået, ikke? Så det er lækkert. Det er jo nemt nok at lave en ny kanal og ramme reklamer, hvis man har mange substød på de andre kanaler, så er det, ja, så kan du ramme 5-10.000 subs jo, bare uden at lave en video op, ikke? Nej, nu er godt. Bruno. Kom nu. Før ikke nok, det er jo varme tider jo. Men jeg skal blive bedre jo. Man skal forsvare lidt anderledes her, end man gør i Ultimate. Der er det lidt anderledes. Føler jeg i hvert fald. Eriksen. Bruno. Prøv at lægge den, Bruno. Til Martial.
Hvordan fanden misser jeg den der med Martial? Hvad fanden var det? Hvad fanden var det der, baby? Hvad var det? Hvad var det for et spark? Det var 2-0 det der. Der er mulighed for 2-0, og så laver jeg simpelthen... så laver jeg sådan en der. Hvad var det? Altså... Hallo? Er der nogen hjemme eller hvad? Hallo? Ja, hallo? Hallo? Hvad var det? Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg får en hjernedødning. Enden del af Martial er dårlig, man kan jo godt sparke den der ind, jo. Så den var der ikke lige. Kom nu, baby. Få væk. Væk. Nu får vi væk her. Nu skal de ikke score på. Altså, det vil være helt væk. Så går den kraftedeme ind. Nej. Og jeg har lige, du ved, misset den. Ej. Dennis hedder den. Ham kender vi ikke. Ej. Det er ikke tit, de scorer på hjørnecomputeren. Jeg tror kun det er anden eller tredje mål, de har lavet på hjørne. Men fuck, mand. Det var helt for det der. Nå. Ja, så må jeg jo op og score jo. Altså, der er jo ikke så meget at sige andet, end så må jeg jo op og score. Ikke? Eriksen får masser af tid. Nå, så må jeg op og score i hjørne. Det kunne være fortjent. Kom nu, Varane, please. Varane, det er dig. Det ligger for det dårligt. Jeg skal vinde den her. Lad os skifte ud. Lad os få noget mere fart ind. Lad os få Fred ind. Fred, og så Van de Beek ind, som vi plejer. Og ikke Lanka, vel. Lad os lige vende med at skifte den sidste ud i dårlig form. Kom nu. Please. Please, baby. Please, baby. Please, baby. Please, baby. Ro på. Find væk. Bruno. I dybden til Van de Beek, og så måske bare Van de Beek sparket. Van de Beek. Jeg ved ikke, om det er hans første mål, Van de Beek. Men hvad for hans første finesse? Det er spændende at følge Van de Beek i denne sæson. Hvad kan han? Hvor meget spiller han og så videre? Hvor højt prioritet er han for Ten Hag? Det bliver spændende at se. Han havde ham jo i Ajax jo. Den er ude på feltet, Van de Beek med en finesse. Helt fucked, det mål er helt blot, du ved. Helt fucked. Ikke? Det går vi lige genstarter i PlayStation efter det her. Det tror jeg, vi gør. Wow. Ja, prøv at se, op på så venstre hjørne. 1 mål 25 gange i Premier League. Det kan godt være, han har scoret i Champions League eller noget andet. Van de Beeks første mål. En sindssyg redning. Wow. Jeg tror, den gik ind. En sindssyg redning. Få den nu væk. Ej, nu skal I ikke score igen. Skår vi hjørne igen, så er det for benet galt. Det er en kort eller hvad? Kan det ikke en kort? Nej, med det der. Det er farligt. Det er farligt. Van de Beeks første mål i 25 Premier League kampe. Hvad så, baby? Ja, så det er varmt. Det er varmt jo. Det er sådan nogle små detaljer, der kan... Det er varmt, ikke? Rashford. Det er Rashford. Ja, hvis de scorer på grund af, at jeg laver sådan en random fejl med Rashford der, det var virkelig ærligt. Det gør de sikkert. Heldigt. Få den væk. Kom nu, baby. Please. Keeper. Ja, tak. Det er mere sådan, ja, og der var jo snak om sidste år, at det skulle være Henderson, der skulle være en ny mål med United, men han er stadig de vil stadig ikke sælge ham i United, så nu er han bare udlejet til Nottingham Forest. Så det er jo fint nok, og hvis De Gea han skifter klub eller et eller andet, så er det fint nok, at man har Henderson. Man kan godt gå hen en anden målmand, du ved, men hvis man har ens... Jeg er ikke fan af, at man kan låne spillere ud. Det synes jeg det er unfair, fordi så de store klubber, de ejer så flere spillere. Så er der så på den her. Ja, jeg synes, at låne spillere, det burde ikke være lovligt. Slet ikke. Ja, det burde det bare ikke. Altså. Det er roligt, burde det bare, ikke? Kom nu. Men jeg synes, det er fedt at lave de her karrierevideoer, altså det må jeg sige. Og fordi vi ikke streamer, du ved, så det er ikke noget med, at jeg skal sådan... Ja, så skal jeg ikke sidde og køre karriere i 5-6 timer for at holde en stream kørende.
Så optager vi en episode, der ved sådan, ja, 45-50 minutter eller et eller andet, der ved, ikke? Nu skal de ikke score. Så laver vi en episode, sådan 55 minutter, og så tager de en pause i alt, så tager de en pause på en halv time eller et eller andet. Jeg skal også lige uploade videoen, og lige ændre tallet i thumbnailen, der hvor der står part op i hjørnet. Jeg har det fint nok med, at det er den samme thumbnail. Det er selvfølgelig ikke optimalt, men jeg har ikke nogen til at lave thumbnail, så jeg ved, jeg kan ikke lave gode thumbnails. Jeg har ikke sat mig ind med dem at gøre. Så jeg er fint nok tilfreds med mine thumbnails. De er jo ikke toppen, men det må man bare leve med, ikke? Det skal jeg også lige bruge tid på. Og så kan jeg bare, du ved, ikke... Så kan jeg bare, der ved, optage en episode, og så pause, og så en time senere optage en episode til. Så det er jo det positive. Jeg tror lige, vi skal genstarte PlayStation efter, fordi at... jeg har ikke lyst til at spille en kamp til med det der blå nede i mål. Jeg kan godt se det der. Det er jo... Ja, det er bug, ikke? Men godt er der, fordi det er det eneste, der er bugget, og ikke mere. Kom nu, Sancho. Sancho dig. En eller anden indlæg ind til Bruno. Den kommer! Yes! Jeg var i tvivl om Bruno kunne hætte den ind der. Det var jeg lidt i tvivl om. Han har faktisk scoret et par mål Bruno på hovedet. Han har faktisk scoret på hovedet Bruno. Jamen altså, hvis den ligger rigtigt, jamen, så kan alle jo score på hovedet. Jo. Ikke? Selv mormor, ikke? Du ved, så lægger 3 rigtig godt. Så skal vi altså... Sidste kamp i denne episode blev så mod Arsenal i FA-koppen. Og det er jo sindssygt vigtigt, fordi det er så min eneste mulighed for et trofæ i denne sæson. Nok, ikke? Fordi jeg er jo ikke ude af Champions League, men jeg tager første kamp 4-0 til Bayern, ikke? Jeg tager første kamp 4-0 til Bayern. Rashford dig? Jeg blev altså 4 alligevel. Ja, men jeg har også været, jeg har været bedst i denne kamp her. De scorer på hjørnet. Jeg har været bedst 100%, men fordi du er bedst, er det ikke sikkert, du vinder. Så godt at vinde 4-1 komfortabelt. Det plejer vi ikke at gøre på kanalen. Vi plejer ikke at få de der store sejre. De kommer en gang imellem. Det gør de, men ja, den skal også vinde her. De har ikke været lige så gode. Så det er fint. Det er lækkert. Det er ikke været lige så gode som nogle af de andre, vi har mødt. Så jeg kan takke bolden der. Det plejer jeg ikke at kunne. Og så nu går de sådan lige bagud her, så går de op i et højere pres, ikke? Nej, jeg vil ikke spille den sammen. Fandt det big med kassen også, du ved, ikke? Fandt det beggeheden med en kasse også. Det var jo første kasse for en kampe. Det er jo også en overskrift for kampen, jo. Yes. Hvor lækker baby. Rigtig godt. Rigtig godt, baby. Fandme lækker. Jeg er virkelig glad for det her. Ikke? Så bare tjekke, hvor lang tid der er, til vi rammer reklamer. Rigtig lang tid til. Så det er, vi er tættere på, end vi har været længe. Vi har været lang tid med reklamerne, så det er rigtig godt. 4-1, baby. Super sejr her. Rigtig fucking lækkert, må vi sige. Men ja, hvor meget var det? Der var 17 point op til 4. pladsen, så ja, det rykker nok ikke meget, vel? Nå. Vi tjekker lige her, hvordan vi ligger i Premier League. Det er altid godt lige at tjekke, hvor man ligger i Premier League, når man lige har vundet en kamp. Det er ikke så tit, at vi vinder en kamp, ja, så det tjekker vi altid lige, ikke? Ja, Premier League her. Og jeg ligger stadig 10. Jeg har 37 nu. Arsenal spiller en kamp mindre. Så det har ikke rykket så meget. Lad os se op til 4. pladsen. Jamen det er 14 point, og de spiller en kamp mindre. Ikke? Så det kan stadig være 17, ikke? Ja, det kan det godt. Det kan det sgu godt. Så det har ikke rykket så meget, men en sejr. En fed sejr, vi tager med i hvert fald. Så må vi se. Ikke? Så må vi se. Ikke? Og så er det Arsenal nu. Runde 5. Runde 5 her i... runde 5 i... hvad hedder det? FA-koppen. Fordi gør noget her. Det larmer lidt her. Det er hvorfor. Vi læser lidt en anden form for blæst. Ja, så det er lækker nok det her jo. Det kan vi ikke klage over. Ja, det er runde 5 her, ikke? Og der er, jamen, det er så kvartfinalen, der er 8 hold tilbage, ikke? Nej, ikke 8 hold. 16 hold tilbage, ikke? Ja, så det er så 8. finalen, ikke kvartfinalen. 8. finalen, 16 hold, ja, ikke? Og så 8 hold i kvartfinalen, ikke?
Ja, så det vi gør, vi går lige over og simmer her. Simmer lige de her rest days. Efter der er ingen grund til at sidde og køre træning og så videre. Sådan der. Phil Jones, han spiller ikke. Og vi tænker ikke over det. Jeg er ligeglad, hvad han siger. Jeg er ligeglad, hvad han siger, Baba. Jeg er fuldstændig ligeglad. Så ja, men det vi så gør nu her i autosave and quit. Sådan der. Og det, vi skulle lige genstarte PlayStation her. Fordi at, jeg gider ikke have det der blå lort. Jeg gider ikke have det der blå lort ind i målet. Jeg vil gerne have det sker ordentligt, ikke? Og jeg har gerne kommentarer på TikTok. Jeg ved ikke, om jeg tager dem tilbage. Fordi nogle gange så går der rigtig meget baby inde på TikTok. Fordi jeg så snakker fodbold, ikke? Vi snakker så olieklubber og så videre på TikTok. Og det, det bliver folk ikke. Det går bare ikke så godt, at vi snakker olieklubber. Ja, det går bare op i hat og baller. Fodboldsnak, det bliver jo hurtigt rigtig vanligt, ikke? Det ved I jo, og det bliver det jo. Ikke? Så ja, det er hvad det er. Så skal lige sørge for, at den her trailer ikke spiller. Vi sørger for, at når vi går ind på gamekanalen, at den ikke spiller traileren her. FIFA. Okay, sådan her. Godt. Vi kører, baby. Press the PS-button. Vi kører. Genstart. Orale fuld. Hedder min mand. Og så er vi der. 57 dage, ikke? 57 dage til FIFA 23 kommer ud, ikke? Og Premier League starter her om 5 dage. Ja, altså når videoen kommer op, så... når Premier League kommer op, eller når videoen kommer op, hvornår kommer videoen op? Hvornår er det? Den her video kommer op 16. august. Ja, så har Premier League været i gang længe. Ja, så har det været i gang længe, jo. Det kommer 16. august, baby, ikke? Jeg kan godt lide, det ligger, du ved. Det ligger, når man ligesom... Ja, en lang episode, du ved, ikke? Sådan en 45 minutter, 50 minutter video. Det synes jeg, så har man lavet en... Jeg kan sige, det er ikke, om jeg vil kalde en banger video, men så har man i hvert fald lavet en video, du ved, ikke? Gutters, nu er det tid. Nu er der ikke mere pis. Nu er det simpelthen, mine damer og herrer, det bliver tid til at spille en lille kamp. Det bliver tid til at spille FA Cup 16-finalen, 5. runde mod Arsenal. Og vi kan godt starte med, at gutterne her, Ronaldo er skadet. Skal vi se, lang tid han skade Ronaldo? Squat-hoppen. Skal vi se, hvor lang tid han er skadet. Ronaldo misten, hvor er du henne? Der. 5 måneder. 5 måneder. 5 måneder er han stadig skadet, godt. Prøv lige at overveje, at min bedste spiller bliver skadet. Den eneste spiller, der er blevet skadet. Min bedste spiller bliver skadet, og den eneste, der bliver skadet. Prøv at overveje det. Nu skal vi møde Arsenal, og sidste gang, der tabte jeg pisse stort, tror jeg det var. Nej, jeg førte 2 i pausen, og så tabte jeg 6-2. Det er rigtigt. Det var sådan, det var. Ja, det er rigtigt, det var sådan, det var. Det var det sgu. Det var sådan, det var bag mod Arsenal. Det var det. Og ja, man kunne jo godt lave de episoder endnu længere. Det siger, så kunne jeg spille 3 kampe per episode. Det kunne jeg også godt jo. Så ville de blive endnu længere. Men problemet er, at så vil episoderne blive over en time. Og det føler jeg sådan lidt, du ved, for mig mentalt, når det er over en time. Hvis jeg skal have en video over en time, tænker jeg, det er hårdt, ikke? Det bliver slemt, men ja, det gør det jo ikke. Jeg har også set nogle YouTube-videoer på, for eksempel Asmongold, hvis I kender ham, ikke? Han har sådan nogle videoer på 3 timer. Nogle banger-videoer, ikke? Jeg har ikke noget problem med at se en lang video, hvis det er fedt, hva'? Jeg kan godt lide at holde den sådan lidt under en time, det er sådan noget psykologisk, ikke? Nå, nu skal vi snakke mere om det. Nu handler det om at fucking vinde den kamp her. De har en eller anden til Thuram, en eller anden, de har transfer, det kan vi ikke tage os af. De har også ved Charleston og Arsenal. Centralen spiller. Nej. Han. Okay, fokus nu. Dødsfokus nu. Jeg skal simpelthen se, om jeg kan vinde den FA Cup-finale. Så jeg kan vinde den her turnering. Det håber jeg virkelig, jeg kan. Men det starter her mod Arsenal. Det er jo ikke nemt, jo. Eriksen ligger dernede. Og ja, McTominay er det nye på midtbanen i stedet for Fred. Sancho, dårligt.
Kun fokus, baby. Det er liv og død, det her. Charleston i Arsenal-trøjen. Han tør røre med mig, ham her. Han tør røre med mig. Så kan nej! Ej. Richarlison indlægget til Saka, og så hælder han den ind. Det er sygt mål, det der. Det er faktisk sindssygt. Ej, jeg føler også, at det her skal have den der. Jeg føler, han skal have. Jeg føler, han er lidt... han er lidt droppemis, det her. Er han ikke det? Han er lidt droppemis, vil jeg sige. Jeg ved ikke, om det er drop det der, men Saka skal ikke kunne score den der. Hvor er forsvaret henne? Hvad sker der dog? Nå. Jamen, de gode hold er rigtig ubehagelige på Legendary. Eller ikke på, på Ultimate, som det hedder. På det sværeste, ikke? De er meget ubehagelige gode klubber, fordi så har de nogle spillere, nogle stjernespillere, de bliver så ekstra gode. Okay, den taber den bold der. Jamen, det er også fint, at jeg taber den, fordi jeg render bare rundt og er dum. Altså. Jeg render bare rundt og er dum, ikke? Hold op. Nej, ikke 2-0. Ikke 2-0, din fucking idiot. Nej. Vi sidder og connecter dødstryhard. Ikke? Vi sidder og connecter dødstryhard. Hvad? Vi sidder og connecter dødstryhard. Og så det er jo 2-0. Det er jo ikke optimalt, jo. Nå. Men hvis man er god nok, så for først, hvis man er god nok, så er man ikke bag 2-0 her. Så jeg er jo bare ikke god nok. For det andet, hvis man er bag 2-0, så vinder man bare 3-2. Du ved, stille og roligt, altså. Nej, hvis man er bag 2-0, vinder man bare 3-2. Nej, det er sådan, det er jo. Altså, det er ikke så svært, jo. Jeg giver kraftedeme ikke op. Jeg skal vinde den her kamp. Fuck dem, man. Jeg skal vinde. Fuck dem. Jeg skal vinde 100%. Martial, dig. Kommer den. Ærgerligt. Fin mulighed. Har scoret mål, Martial derfra. Fuck dem, man. Jeg giver ikke op. Gør fandme ikke. Ud. Han går ikke ud. Hold op. Godt. Så er det nu. Rashford, dig. Full pace. Hvad kan vi? 1-2. Og så Rashford igen. Nej. Okay. Så jeg kan få nogle chancer, og så ser jeg, om jeg kan holde dem fra. Det der 3-0 mål, det er jo... ubehageligt. Saka løber fandme hurtigt, mand. Hvad sker der? Hjørne. Det ser grimt ud, det her, gutters. Men vi giver fandme ikke op, mand. Hvem jeg er, mand. Så Få den væk. Ja da. Hvor er det vigtigt, mand. Fuck dig, din missekat. Og sej. Nej. Ødegaard. Saka her. Det er for sygt, det der. Så der bliver sådan en baby afslutning, men for sygt, at han bare lige kan lægge den. Og så. Navnet er Eriksen. Eriksen er en night-spiller, hvis du ikke vidste det. Bruno. Sancho 9. Så må vi få gang i de indlæg der til Martial, så må vi håbe på det bedste. Ja, Martial var ikke lige i positionen, så jeg fik hjørnet, det er fint. Det er dig. Bare score, yes! Det der, vi skal have meget, man skal have meget mere af det hjørnemål der, meget mere. Jeg var aldrig nogensinde god efter, at man kunne godt, du ved, gå efter at få hjørne hele tiden, men det synes jeg bare lidt. Men rigtig godt, vi tager hjørnemål, men vi tager alt ned. Det vil gøre alt for at vinde den her kamp. Jeg skal simpelthen vinde FA Cup trofæet. Jeg skal simpelthen prøve, om jeg kan vinde trofæet for helvede. Altså, jeg vil helst vinde. Premier League vil jeg helst vinde. Ja, og så Champions League 2. Så jeg synes, Premier League er vigtigst. Der lå. Bruno. Fint. Og så kan jeg få den her. X måske. Det kan jeg ikke få. Prøver vi ikke får Saka fuldstændig væk her. Richarlison, Tottenham spiller. Og det ved karrieremål jo ikke. De er ligeglade. De kører bare med 2-1. Vigtigt at få det hjørnemål der. Man kan sige hjørnemål baby. Jamen det er det også. Men altså
Jørgen har altid været baby i FIFA. Det har altid været. Det vil altid blive. Det er også derfor, de har nerfet det så meget. Og det er lidt random, du ved, ikke? Eriksen. Ud til Rashford. Vi skal have fuld pace. Fuld pace. Lad os se, hvad der sker. Fuld pace. Og Bruno er egentlig nøgen derinde. Så prøv at lægge den derind, men det sker ikke rigtig noget. Lægger den tilbage til Malaysia. Men Tommy kommer. Eriksen, dig? Jeg ved ikke, om den går ind, den Eriksen. Det gør den nok ikke, men udmærket position Eriksen. Har scoret en kast der med Eriksen før. Det her må ikke ske det her. Så bare prøv at se, om jeg kan dække vinklen. Så han ikke lige kommer forbi mig. Bare dæk afleveringen. Prøv at se, om jeg kan dække afleveringen, ikke? Prøv at se, om jeg kan dække afleveringen. Og hvis han så skal sparke, så skal det være sådan noget der. Hvis jeg skal sparke, så skal der også noget der, hvor positionen ikke er så god, vel? Fuck. Det er jo rigtig ubehageligt, det her. Det må vi kende. Det er bare rigtig ubehageligt, men 2-1. Jeg fik scoret på hjørnet. Så det er jo virkelig vigtigt. Jeg kommer hurtigt bagud. Jeg vil sige, jeg var ikke klar. Jeg var ikke klar mentalt til eksplosionen, som kom, vel? Til den eksplosion, som kom. Det var jeg ikke klar til, Babbe. Men der er ikke noget at gøre. Det er fortsat, som vi skifter ud i det senere. Det er bare fortsat, Babbe. Ikke så meget der. Vi fortsætter, og vi kører. Kom så. Kom. Dalot. Varane. Kører. McTominay. Hvad så? Bruno. Sancho. Det er store sager, det her. Nej, jeg vil spille den ordentligt. Det kommer. Øj, Martial. Jeg skal vinde den kamp her. Nå, lad os få mål til Bjørne. Det er ligegyldigt. Bare den kommer, Varane. Det er ligegyldigt. Ikke tag dig hatersne. Fuck haters. Fuck Jørgen haters. De kan tige stille. Kom så. Kommer der, Eriksen. Du er verdens fucking bedst. Ja, det er det værste, det der, når man lige får den, og så smider man den væk. Det er min egen skyld. Det er godt, det der. Nej. Ej. Det kan koste en kasse, der er der. Og det er selvfølgelig min egen fejl. Jeg må ikke lave de fejl der. Hvor er det stort forsvarsspil, det der. Så har han til dig. Bruno. Eriksen. Rashford i en god position. Tilbage til Eriksen, tror jeg her. Og så kommer han ind. Jeg tror, der var sagt. Det er ærgerligt. Det er ikke ærgerligt, for det er så fremragende spillet, det der. Der var ingen grund til at lave det, jeg kunne lave andre ting. Jeg kunne lagt den der ikke var offside, for eksempel. Godt, Varane, du kommer op og støder direkte op på Ødegaards misekat. Kom nu, 2-1. Ja, det er svært mod de store hold her, det er svært. De er gode store hold, men de har et højere niveau, du ved ikke, end da vi lige mødte Wolverhampton. De har et højere niveau. Det har de bare. Det kan man virkelig godt mærke. Sancho, er det dig? Random indlæg. Martial og Rashford ligger derinde. Okay. Hjørne. Varane, dig. Det er dig. Kom igen. Ligger den, please. Rør i posten. Nej, jeg lavede en stor fejl. Jeg får den igen måske. Varane, losser den. Okay. Halv time tilbage, så er det tid til at få... vi skal have Fred ind her. Vi er nødt til at få noget energi ind. Jeg vil sige, at vi laver noget kontroversielt her. Vi tager simpelthen Sancho. Han har ikke så meget pace, Sancho. Så tager vi Elanga ind. Så Rashford op på toppen, og så Martial på venstre. For ligesom at lige prøve noget stød, ikke? Og nu håber vi, at det her det kan hjælpe. Det håber vi. Skifter vi den mod her. Tager Elanga ind nu, fordi Sancho han er lidt... på det vent her. Ja, det er fint nok. Så jeg ser Elanga ind. For at få, så vi kan få en eller anden han har lidt mere pace end Sancho. Sancho han er fin nok, men han mangler pace og mangler skud, ikke? Indlægge Sancho her. Martial! Det kommer! Yes! Yes!
Hvor er det fucking lækkert. Jeg laver comeback, gutter. Jeg laver comebacket, mine damer og herrer. Comebacket er lavet fra 0-2 efter 16, 2-0 efter 16 minutter til comebacket her. Sancho til Martial. Smart. Mine damer og herrer. Comebacket. Hvor er det stort, mand. Kom nu. Ja. Man siger ja. Nej. Ej, det er uheldigt det der, fordi den går ikke ind. Ej. Hvem er det Ødegaard? Jeg får ikke dækket venstrebenet. Det er Ødegaard. Jeg tænkte, han var højrebenet. Ej, og de plejer ikke at lave sådan det sygt mål, det der, hvordan han lige laver, du ved, han laver lige, hvad hedder det, skedemodem, og så finesser han den over i hjørnet. Det er et sygt mål. Meget sygt mål. Helt vanvittigt. De plejer ikke at lave de der syge mål der. Ej, nu mister jeg de fokus der. Jeg har lige lavet comeback, og så scorer de fandme i næste angreb. Ikke? Altså, eller angreb efter. Næsten, ikke? Men ikke give op nu. Please, man. Nu troede jeg på comebacket. Men nu skal vi lige tilbage. Tackling der. Er det min? Det er det ikke. Giv en gas. Vi har masser af tid. Ikke give op. Jonathan giver op. Dæk bolden. Ja. Nej, jeg får den, men ja, det var slet ikke meningen, jeg skulle aflevere den. Jeg havde pre-trykket. Kan jeg det? Pis. Godt. Nu har jeg lavet man et tryk, som man ikke skal lave, fordi man er defensiv, og så er man offensiv. Så sker der noget andet, ja. Martial, det er venstre. Du har mulighed for at komme ind, Martial. Bruno! Ja! Jeg æder min fucking hånd, mand. Jeg kom til at... Jeg fik lige min ring i hånden, og det er uheldigt, men det er der ikke noget at gøre ved. Yes, man. Yes. Hvor er det vigtigt. Ud til Martial, han var helt nøgen, og så er der mulighed, og så kigger jeg efter, hvor den bedste mulighed. Og det er så Bruno. Så sparker den sikkert ind på en klassiker. Mine mål har været hjørne og 2 klassikermål, men det er sådan set ligegyldigt. Jeg vil gerne skrue det 8 mål. 3-3. Hold nu fokus. Pas nu på Ødegaard. Pas nu på ham. Pas på. Øj. Nej. Jeg får ham til at tage længere træk. Jeg fik ham til at tage længere træk. Det var helt sindssygt, det der. Hvad får du dig? Nej, det skal gå igennem. Og så der har de en kontra. Han kommer forbi. Det må ikke ske. Dæk afleveringen. Hvor er det stort, det der. Jeg venter tålmodigt, laver ikke udfald. Hvor er det et stort spil, baby. Martial er træt. Elanga er ikke træt. Elanga han er ikke træt. Han kan få afleveringen. Han er ikke træt. Der lå kunne ikke ligge den. Vi spiller er sygt trætte. Jeg har brugt 3 udskiftninger. Okay. Så der er ikke 5 jo. Går ikke ud fra, der er. FIFA 23 kommer der 5. Jeg ved ikke, om det kommer i karrieren. Det kommer i hvert fald i Ultimate. Det er stort, det der. Det er min bold, den der. Bruno. Martial er træt. Malasia. Ro på. Det dybe skifte. Okay, det var så ikke det dybe. Tag det roligt. Elanga, det er dig. Du er hurtig, Elanga, fordi du er ikke træt. Hjørne. Lad os score på et hjørne. Lorte klassikermål. Det kunne være fucking fedt. Det mener jeg, det kunne være sygt fedt. Please, varm, please, den kommer. Nej. Puha. Men så er det forlænget spilletid, jo. Jeg er sygt træt. Martinez. Det er dig. Det må være dig. Det er det også. Rashford, det er rigtigt, det der. Nej, Martial har løbet helt perfekt. Han løb helt perfekt, Martial. Helt perfekt, han løbet. Ja. Det lykkedes ikke lige. Og så stor tackling igen. Hvor er det stort, det der. Jeg er verdens bedste, baby. Kom så. Jeg ved ikke, om det er den rigtige til Martial. Nej, det gør jeg ikke. Prøv at få den der. Jeg er verdens bedste. Jeg får den. Så er der muligheder. Bruno selv.
Jeg skulle spille den. Så er det sidste mulighed. Hvis jeg scorer her, så vinder jeg kampen. Hvis jeg scorer på det her hjørne, så vinder jeg kampen, baby. Han kommer! Det lykkes. 2 hjørnemål, gutters. Redder dagen. Det skal til nogle gange. Det har jeg virkelig haft brug for. Wow. Og jeg går ikke efter hjørne, du ved. Det er det, baby. Skriv lige hjørne nede i kommentaren, hvis du ser den her video, som du selvfølgelig gør, fordi det er verdens bedste karriere, det her. Skriv lige hjørne nede i kommentarerne. I overtiden. Varane, fordi Ronaldo er skadet. Det er faktisk et fedt nok hjørnemål, trods alt. Den connecter sådan dybt over, ikke? Prøv at se her. Ush. Jamen, det er lækkert. Varane, de misekat. Det er ikke så skævet det her, men her er vi. Så skriv lige hjørne nede i kommentaren. Varane, det er det sidste i kampen, hvor der wow. Kæmpe comeback. Bagud 2-0. Bagud 2-0. Okay. Bagud 2-0, baby. Store sager. Vinder 4-3 over Arsenal, og vi er i kvartfinalen i FA Cup nu. Varane scorer i sidste sekund. I sidste sekund, baby. Kommer den der. Og indgår den. Det er jo hjørnemål. Som sagt, hjørne er det mest babymål FIFA. Men et mål er et mål, og vi tager det hele med. 12 skud til 6. Så jeg ved ikke, om det er en fortjent sejr. Men her er vi et sindssygt comeback, ikke? Husk at skrive hjørne ned i kommentarerne, hvis jeg er hjørneguden, ikke? Ja, det er baby. Prøv at se det her. 4-3 over Arsenal. Høj, der er kæft. Middelwar gik videre. Wow, baby. Hvor er det stort. Og nu skal vi møde City i næste kamp. Ja, altså jeg siger, 3 kampe per episode, det er for meget for mig. Jeg er fandme træt. Ikke? Så ja. Lad os lige... vi kan lige se med hen til... Ja, det er City nu, vi skal med, så det er jo selvfølgelig rigtig ubehageligt. Prøv at se kampene, vi har nu. Det er City, død, ikke? Det er City, Bayern, Tottenham, Liverpool. Det er jo rigtig grimt, ikke? Det er jo rigtig grimt. Det er jo fandme fucked up, ikke? Især når jeg skal pushe i Premier League, det ved ikke. Så du, hvad der kom op der? Og så er Tottenham blevet rescheduled. Ja, Tottenham blev rescheduled her, fordi jeg skal spille cup-kamp. Tottenham blev rescheduled. Det får vi en besked med her nu, på så her. Ja, rescheduled, ikke? Ja, Tottenham blev rescheduled. Sindssygt vigtigt. Så den er blevet rescheduled Tottenham, og vi skal møde Chelsea. Ikke? Ja, lad os lige se City her. City. Ja, jeg er på 10. pladsen. Og vi går efter 4. pladsen. Der er 15 point op til 4. pladsen. Og jeg skal møde City, som er det bedste hold. De har en målscore på 36 plus. Og jeg har minus 10 målscore. Så det er ikke så godt, må man sige. Lad os lige se. Så får jeg fucking Chelsea i FA Cup'en, ikke? Så får jeg Chelsea der. Hvorfor kan jeg ikke se den? Og der Emirates. Ja. Og så er det så runde 6 her. Aston Villa mod Liverpool. Det er kvartfinalen. Aston Villa mod Liverpool. Burnley mod Queen's Park Rangers. Går fedt at med en de hold der, ikke? Og så skal jeg møde Chelsea, mod Chelsea, og så Millwall mod Bournemouth. Det kunne da altså være fedt at møde Millwall, Bournemouth, Burnley, Queen's Park Rangers, eller selv Villa. Jeg fik 1-2 værste, jeg kunne få. Hvad skete der egentlig her? Villa vandt på penalties. Der er ikke noget at gøre. Vi må bare gå ind over Chelsea. Hvis vi kan vinde over Arsenal, kan vi også vinde over Chelsea. Så ja, kvartfinalen i Premier League, kvartfinalen i FA Cup'en. Ja, det er jeg tilfreds med. Men altså, prøv at se kampene nu. Nu er det City, så er det Bayern, så er det Chelsea i FA Cup'en, så er det Liverpool ude. Ikke? Og så er det Leicester og så videre, så bliver det lidt blødere herover, ikke? Men det er vanvittigt, baby. Nu skal vi se i næste episode. Jamen, der er det stille og roligt. Der er det City, som ligger 1 af ligaen, og så er det Bayern, hvor jeg tager første kamp 4-0. Så hvis jeg kan få udgået City, så må det være tilfreds der, ikke? Fordi Bayern, det bliver lidt svært, ikke? Nå, baby. Vi ses på grillen nu. Vi ses i næste episode. Nu skal jeg virkelig ud skide, ikke? Så jeg like denne video her, og skriv hjørne nede i kommentarerne, hvis jeg er hjørne
God Mbappe, okay? Ses næste episode, Mbappe. Det bliver stort, det her. Vi er snart færdige med den her karriere her, så må vi se, hvad der sker efter, ikke? Det finder vi jo selvfølgelig ud af. Der kommer selvfølgelig mere FIFA-content, det er klart. Hej.